Hallo? Det er Modak her i røret. Okay, jeg kommer nu. Hallo? Det var efterladt her, eller hvad? Hvad i alverden er det her? Det her er julestemningen. Julen er meget i fare, så derfor er der ikke så meget jul her. Vi får brug for et nyt fartøj. Okay, jeg flyver dum til dig. Hvad er det, der siger bip, bip, bip? Og det er bare tanken. Den bliver hele tiden bip, bip, bip. Jeg tror, den er ved at være tom. Jamen, så må vi jo se at fylde den op. Nå, okay. Skib, find nærmeste tankstation. Jeg tror altså ikke, det der virker. Fundet nærmeste tankstation. Lysårkat, vi lander lige om lidt. Hvad er det der? Nå, det er bare fordi det her skib faktisk, det kører på sjæle.